Hej alle sammen, og velkommen til Isehul. Halla, Olli. Og Bob ikke snart support ud på den. Hvad fuck? Olli, What? Hvordan fuck gjorde du? Hvor skal jeg hen? Der. Kan jeg ikke? Åh ja. Nej, jeg prøver. Det er svært. Vi kommer over eller andet. Kan du komme over? Nej. Ja, der burde lave en plads lige her. Almost. Start. Ja, nej! Jeg lader lidt skære, mand. Skal ny. Oh my god. Nej! Seriøst? Nej, jeg skal ny. Lad nu være. Hvis man drikker pikvand, så drukner man. 3 days later. Ej, jeg døde! Please proceed to this... Kom ikke først. Nej, det var... Nigga. Fuck you, nigga. Nej! Prøv at trykke tab. Jeg kan se mig selv. Fuck dig. Hvad skal vi? Hvad kan? Og det vi skal finde ud af det her. Jeg kan bare se din bagdel. Prøv det der. Okay. Det er godt lade sig gøre. Nej! Jeg kan ikke klare det. Nej! Vi klarer det! Ja! Vi gjorde det! Samle op bolden! Ja! Se på kig om bag dig. Om bag dig. Oh yes. Jeg ved det. Burn my ass, bitch. Nej! Nå, men see you later. Hvad? Fedt! I wanna taste it. What the fuck? Olli? Jeg fandt ud af, at jeg havde pige. Du hedder Peabody, jeg hedder Atlas. Så ikke et nedernavn du har. Altså Atlas. Lækker baus. Du må gå derhen. Løb! Den lukker. Nej, det er rigtigt. Nej, den gør ikke. Idiot. Hey. Skal jeg lidt få på en disk? Træk den, så trækker jeg i den her. 3, 2, 1 nu. 3. Nu. You don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing. No. By the way. Yeah. Stop it. What if you froze like that? Stop it! What if you froze like Vi er der. det? Er stadig. Ja. Jeg kom ud. Okay, bliv ved med det, bliv ved med det. Yeah! Lad lige mig prøve det. Skyd mig afsted. Prøv, okay, vent. Nej! Skal man afsted? Nej, du skal lige trykke på knappen. Vil jeg trykke på knappen, så skal man afsted. Nej. Nej. Okay. Hvad fuck var det? Jeg failede. Du skal jo placere den. Du skal tage den øverste. Ja, jeg ved det godt. Jeg Fjerne ved det den i godt. stedet Jeg for. ved det godt. Du skulle ligesom trykke på den der. Olli, du skulle ligesom trykke på den der. Og så skulle du ligesom fyre mig afsted. Kom nu. You ready? Ja, du skal ligesom først trykke på den, og så fyre mig afsted. Yay! Kom nu. Fyre mig afsted. Oj, det ser godt ud. Every time you fail. Yes! Jeg ved sikkert, 2 sekunder. Hvad gør man egentlig i virkeligheden, hvis det ikke sker i virkeligheden?
Jeg kan se mig selv. Så var det der. Jeg får den. Kan du ikke stille dig herover og give mig den? Jeg snop til mig. Jeg har den. Det er nice. Så skal du herop. Vi har gennemført banen. Shit. I thought you'd be faster at this. Stop, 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 stop. Oh my god. Ja.